Der er måske ikke så mange, der ved det, men Flygge har sin egen penselfabrik. Den ligger her i Bankerød ved den store svenske sø Vättern, hvor man har lavet kvalitetsværktøj igennem flere generationer. Flygge er den eneste malingproducent på det nordiske marked, som også producerer malerværktøj. Og fordelen ved det er jo selvfølgelig, at vi kan optimere vores værktøj i forhold til malingen. Vi bruger mange forskellige typer af fibre i produktionen i Bankerød, både fordi vi har mange forskellige penselserier, men også forskellige penseltyper, som hver især skal have nogle forskellige karakteristika. Vi har udviklet en speciel facadepensel til Woodtex-sortimentet, hvor vi har været inde og arbejde med fibermixet, så den fungerer optimalt sammen med vores Woodtex-maling. Det vi kan tilbyde maleren, det er god maling, rigtig godt værktøj, der tilsammen giver det bedste resultat.